gruppe har så om konversationen, og vi har taget fat i vores problemstilling, som er følgende: hvilket er ret væsentligt, da verden i dag er påvirket af denne behandling. Koloniseringen var også under kraftig indflydelse af, hvordan man opfattede de sorte. Og vores problemstilling er følgende: hvordan har den europæiske opfattelse af afrikanerne påvirket deres kolonipolitik? Og hvad er hovedpunkterne i Roth-koncessionen, og hvilke konsekvenser har den medført? Og hvordan viser koncessionen og dronning Victorias svar på klagen deres opfattelse af afrikanerne? Og hvorfor er missionærernes handlinger forskellige fra Roth? Det første underspørgsmål er: hvad er hovedpunkterne i Roth-koncessionen, og hvilke konsekvenser har den medført? Et citat fra kilde 1 siger følgende: Roth-koncessionen var det juridiske grundlag for Cecil Rhodes' planer om at tjene nye formuer og skaffe imperiet endnu et land i Afrika. Dette kan vi se ud på koncessionens hovedpunkter. Koncessionen gav briterne eneretten til alle metaller og mineraler i Lobengula's kongerige og ubegrænset ret til at gøre, som de syntes, der var nødvendigt for at drive minerne. Lobengula lovede ikke at indgå koncessioner med andre end briterne, og han forpligtede sig også til at give dem hjælp med at udrydde konkurrenterne. Til gengæld gav briterne Lobengula 100 pund hver måned, 10.000 bagladerrifler og 100.000 patroner. Derudover leverede de også en dampbåd til ham forsynet med våben. I kilde 2 står der: cirka 3 måneder senere hørte jeg af andre, at jeg dermed havde afgivet retten til alle mineraler i mit land. Lobengula følte, at han var blevet snydt, og derfor skrev han et klagebrev til dronning Victoria af England. Han påpegede, at det han havde aftalt mundtligt med Cecil Rhodes ikke var blevet overholdt i det skriftlige udgave af koncessionen. Han var derfor vred og ville ikke anerkende dokumentet, da han følte sig snydt. Det andet underspørgsmål lyder: hvordan viser koncessionen og dronning Victorias svar på klagen deres opfattelse af afrikanerne? Dronning Victorias svar på Lobengulas klage er overordnet meget indholdsfattigt og virker i virkeligheden bare som venstrehåndsarbejde. Det kunne godt se ud til, at dronning Victoria ikke engang selv har været med til at skrive brevet, men at det sandsynligvis bare har været en af hendes embedsmænd, der skrev det. Og så har vi et par citater fra kilde 3. For det første: da nogle af dronningens højeste og mest betroede undersøgere samarbejder med de personer, med hvem Lobengula aftalte koncessionen, mener dronningen nu, at Lobengula handler klogt ved at indgå aftaler med disse personer. Og det andet er: dronningen forstår, at Lobengula ikke ønsker at afgøre konflikter mellem hvide mænd eller at påtage sig myndighed over dem. Dette er meget fornuftigt, da disse konflikter vil tage meget tid, og Lobengula ikke forstår hvide folks love og skikke. Og dette viser den meget racistiske opfattelse, europæerne har af afrikanerne, som er netop det, der er typisk for den imperialistiske periode. Afrikanerne bliver set som underlegne, uvidende og nemme at snyde. De er i europæernes øjne blot dyr og har ikke nogen menneskelige rettigheder, som vi kender dem i dag. Den tredje spørgsmål er: hvorfor er missionærernes handlinger forskellige fra Rhodes? Og missionærerne de hjælper nemlig Lobengula ved at gøre ham opmærksom på, at han er blevet snydt af Cecil Rhodes. Missionærerne ser et håb for Lobengula og hans folk, og føler, at de gør en god gerning for Gud ved at hjælpe ham. Deres mission er at civilisere de lavtstående racer, så de med tiden at blive mere kultiverede mennesker. Missionærernes opfattelse er, at den sorte race en dag vil løsrive sig fra sin rolle som dyr og endelig komme op på et højere niveau. De højstående racer har nemlig en forpligtelse, de hvide, har en forpligtelse overfor de lavstående racer, og de skal ikke komme til landet med vold, men for at forandre og hjælpe med at skabe et civiliseret samfund. Det er hele opfattelsen bag missionærens handling. I modsætning til det mener den gruppe europæer, som Rhodes repræsenterer, at afrikanerne
ikke kan civiliseres, og derfor kan de godt tillade sig at overtage deres land og ressourcer, samt at udnytte dem, da de bare ser dem som dyr. Det er interessant at se, at der er en intern konflikt i Europa mellem de to opfattelser af afrikanerne. Disse to forskellige overbevisninger kan dog begge to betragtes som racistiske, men holdningerne påvirker i høj grad, hvordan deres kolonipolitik skal indrettes. Enten vil man gå efter de økonomiske fordele uden tøven, ellers kan man føre en politik med tro på, at det er en god gerning. Dog har historien vist, at uanset hvilken holdning europæerne havde til afrikanerne, havde deres overtagelse af landene og ressourcerne alligevel fatale konsekvenser for afrikanerne, og stadig i dag kan vi se fodspor af racismen og den imperialistiske tid.